Jeg får ofte spørgsmålet, når jeg enten er ude og holde foredrag, eller generelt, når jeg taler med mennesker, om det her med øjenkontakt og autisme. Den bliver især svær, hvis folk konstaterer, jeg er jo nok ikke autist, fordi jeg holder øjenkontakt. For det første, så går man jo egentlig ind i bund og grund og siger, vi baserer vores viden om autisme på et enkelt træk af mange, mange, mange. Det her det er et autismespektrum, og jeg kan godt have svært ved at holde øjenkontakt, men jeg har også trænet det rigtig meget. Ligesom jeg også har trænet, hvordan jeg taler. Og når jeg ikke holder øje med det, jamen så kan jeg godt gå helt herop i min stemme. Jeg kan også godt gå helt herned. Jeg kan også godt råbe rigtig højt, fordi det ligger til min natur. Men jeg spiller skuespil, jeg maskerer, jeg sørger for, at de er tilpasse. De neurotypiske føler sig godt tilpas mange gange. Og andre gange, jamen altså, så er jeg jo autist, og jeg er på autismespektrummet, jeg har ADHD, så selvfølgelig er der også noget i det, hvor jeg nogle gange bare burde holde min mund, ifølge dem, og altså ikke gøre det. Men jeg tænker, det værste næsten ved at få det her, som nogle gange serveres som et kompliment, er, at det understreger egentlig bare, at hvis jeg opfører mig som en autist, så er jeg sgu lidt irriterende. Og hvis jeg ikke opfører mig som en autist, så behøver man nok ikke at tage hensyn til mig. Og den er ret hård, for det føles som om, man ikke kan vinde. Og rigtig mange autister, jeg taler med, kan jo høre på dem, at det føles som om, at de bliver straffet for at være sig selv, og bliver belønnet, hvis de bruger al deres energi på at være på en måde, så de normale føler sig komfortable. Det vil sige, at de akkommoderer i virkeligheden de normale. Jeg ved godt, de normale ofte føler, at det er os, de akkommoderer, men de har ingen anelse. Og det, jeg synes, der er så vigtigt ved det her, det er også som arbejdsgiver eksempelvis, forstå udtrykkene og forstå, hvorfor der er nogen, der for eksempel ikke har øjenkontakt. Det kan være, at deres tanker simpelthen begynder at fokusere for meget på ansigtet. Det kan være, at de bliver for opmærksomme på sig selv i autismen eller i neurodivergensen. Og det vil sige, at de bruger al deres energi på det. Men det kunne tænkes, at du rent faktisk er i gang med at fortælle noget rigtig, rigtig vigtigt og rigtig interessant. Og derfor vil de gerne virkelig høre, hvad du har at sige. Og hver gang du beder dem om at have øjenkontakt, eller kigge, eller smile tilpas meget, eller styre deres stemme, jamen så ender du i en situation, hvor du tager noget af deres opmærksomhed og noget af deres energi på noget, der faktisk kun er for at tilfredsstille dig. Så tænk over det, hvis du er chef i en virksomhed, og du har nogle medarbejdere, som måske lidt ofte ser sådan her ud, og ikke altid har øjenkontakt, så kan de faktisk være i gang med at koncentrere sig rigtig, rigtig meget om at høre, hvad du siger. Og er det pisse dygtige medarbejdere, så skal du bare være glad for at have nogen, som er i stand til at tænke ud af kassen.